bedste i hele verden. Det er Vivi. Uden tvivl. Der er altid nogen, man sådan kan komme hen til. Altså hvis man ikke ved, hvad man skal lave, så kan man altid bare lige banke på en dør, og så er der nogen. Og man kan sådan, man kan dyrke sine interesser og sådan. Der er et danslokale, så du vil ned og danse. Der er et musiklokale, så du vil ned og spille musik. Altså. Ja. Altså det er fedt nok, at det giver sådan en mulighed for, at også at de har de her instrumenter og sådan, altså de her lokaler, man kan bruge, som man har lyst, selvfølgelig, når der ikke er undervisning og sådan. Det er fedt, specielt når det er, at vi arbejder med det der musik, drama og dans, at man så bare kan gå ned og bruge det, når man vil. Man kan sige, jeg bliver udfordret på det, altså angående det, jeg har aldrig prøvet at spille i band med så mange før. Så jeg bliver udfordret rent bandmæssigt. Men det er meget forskelligt fra år til år, hvor man bliver udfordret henne. Jeg tror specielt i år har danserne i hvert fald fået meget udfordring. Jeg tror i hvert fald. Jeg danser, og jeg har i hvert fald fået vildt meget udfordring i år. Også fordi at jeg har både danset ballet og moderne, som jeg aldrig har danset før, og danset hiphop, som jeg har været vant til. Og det har været virkelig spændende sådan at komme til at danse nogle andre genrer og få udfordring på helt andre måder. Jeg spillede trommer i musicalperioden, og der var der rigtig, rigtig mange noder. Og hvis der var noget, jeg ikke var særlig god til førhen, som jeg synes, jeg er blevet meget bedre til nu, så var det specielt at læse trommenoder. Og det synes jeg i hvert fald, det var virkelig en god udfordring at få bare sådan en ordentlig stak. Jeg tror, det var 40 siders noder eller et eller andet, hvor så skulle du sidde og kunne dem og spille dem. Det var ret sjovt, og det var virkelig udfordrende.